Signal var 14. Der er du født simpelthen. Ja, og vi var 8 børn i en toværelse. Ja, sådan var det dengang. Det var mange. Ja. Og så gik jeg 2 år i skole på Østermarks skole. Så flyttede vi til Valdemarsgade 6. Og så var mine 2 ældste brødre blevet ældre og var flyttet til København og arbejdede der. Og så var vi så 6 børn. Vi var faktisk 7 drenge, hvor jeg var den sidste dreng. Og min lille søster var nummer 8. Langt om længe lykkedes det at få en pige, kan man sige. Og så gik jeg på Rigskær skole i 7 år. Og det var en god skole. Jeg var glad ved at gå i skole. Jeg ville faktisk have fortsat med at gå i skole og have eksamen. Men tiderne var små dengang, og man skulle ud og arbejde efter skoletid. En buplads. Det er den, der ligger lige hos Fodorama og Fodorama, den der ligger så forbi Fodorama. Ja, okay. Ja. Ja. Overfor den McDonald's der. Det er ved McDonald's, ja. Det er rigtig hårdt. Det her Aalborg, han har fundet dengang. Ja. Og der stod tjener lige ved service. Og jeg var i mit arbejdssted. Og jeg havde en onkel, der var overtjener. Og en fætter, der også var tjener. Så tænkte jeg, jeg spurgte ikke mine forældre. Er det noget for dig? Jeg gik op og ringede på døren og præsenterede mig. Fik stået en kontrakt i hånden. Den kan tage med hjem og læse den sammen med min far og mor, og en af dem kan komme her i morgen og skrive under. Så var det. Så var den. Og det var gældt i et halvt år gensidigt til hver side. Kunne de ikke bruge mig, så var det ude efter et halvt år. Omvendt ville jeg ikke være der efter et halvt år, så var det afgang. Det var altså 3 år. Og der var noget her, Aalborgstuen. Det kom senere helt i mange år efter, det hedder Italiano, den kan du godt huske. Italiano, den er berømt spist fra den der. Det var inde i stueetagen. Og der havde vi et år. På første sal, der var i store spisninger til 300-400 mennesker. Og bal om vinteren. Og juletræsbal i hele december måned, og det halve januar. For alle fabrikkerne i Tanitten og tekstilfabrikken og CB Opel, alle de der. Og mens jeg gik og ventede på svaret, så sad jeg og læste i Berlingske Tidende. Ungtjener søges det gyldne lam i Nyhavn. Jeg ringede ned. Jeg kunne begynde næste dag. Det er 250 kroner om ugen plus drikkepenge. Og det var, ja, det lyder mærkeligt, Nyhavn og sådan en spiserestaurant, ikke? Men det var den mest celebre restaurant i København på daværende tidspunkt. Ja, okay. Nu skal du regne med, at vi skal tilbage til 1949-51. Ja, ja. Du skulle bestille bord 4-5 dage i formand. Det var ikke ret stort. Det var ikke mere end, hvis du tager min lejlighed og lægger sammen, og sådan en halv gang mere større var det ikke. Og så var der barn i kælderen. Og ved du, hvem der underholdt de barn? Det gjorde ham der, jeg skal gifte sig med farmand, hvad han hedder. Otto Henning. Otto Henning. Ja, okay. Guitar. Ja. Og han fik 50 kroner per aften. Og så gik han rundt med hatten. Ja, så fik han noget drinks. Og den, nogen drak han, og nogen solgte han til tjeneren, og så gik det sådan. Sådan foregik det. Ja, ja. Min kammerat, han fik den hyre der, og jeg fik min, og jeg var i 3 år på Birgitte Tom. Jeg har et billede af den, der hænger der. Ja, okay, fint. I skib, i fingeren, sommerfuld. Ja. Og det sejlede hvorhen så? Sydamerika. Det var Sydamerika. Hvor, ja. Hvorhen i Sydamerika? Hvor har det været? Brasilien, Argentina, Chile, Trinidad, Port of Spain, Cuba og et par stykker mere. Så du har været i alle de store byer der. Ja. Hvad har det været for nogle byer, du har løbet anden? Rio og alt det der. Ja, ja. Montevideo. Og Montevideo har været uafkvært, ikke? Jeg drejer der mange. Ja, okay. Ja. Og jeg har nogle billeder derfra, hvis du vil se siden. Ja, men helt sikkert. Ja. Men og jeg afbryder dig bare lidt, Erik, fordi jeg forstår ikke, hvorfor vil det sige, at du sejlede fra København og så til Sydamerika? Det var helt splittet nyt skib. Ja. Jeg var med. Altså, det var turister, det var folk, der skulle. Nej, kun 12 passagerer. No. Kun 12, det var lastbåd. Ah. Den gamle A.P. Møller, han var med på båden. Fra Langelinjekajen til Helsingør, så stod han af sammen med sønnen.
Jeg tænker på, at hvorfor tror du, at du sagde godt nok, at du skal opleve hele paletten eller et eller andet, men hvorfor tror du egentlig, at du kom ud og sejle? Var det fordi, du havde en onkel eller en nevø? Eller? Ja, en onkel eller en nevø. Nej, det var bare en pludselig indskyld. Ja. For at få noget arbejde. Ja. Jeg ville gerne have fortsat skolen af sådan noget. Som sagt, det var jo ikke en lille set dengang. Så tænkte jeg, nu skal du sgu have, at du vil være nu. Og så gik jeg sådan en vej. Hvad jeg aldrig fortrudt. Så var jeg mange år på, så var jeg 3 år, ja det er måske 4, på Gøjlerboden. Du var på Gøjlerboden også? Ja, ja. Det hele, ja, ja, det kan jeg også vise dig noget, hvis du vil interessere. Og så blev jeg lidt uvenner med kontordamen. Så tog jeg over på Værner, det var også noget helt over i Nørregade. Så kom der en af Svend Pedersen. Gøjlerboden er det selv. No. Der er ikke noget for dig. Skal vi ikke købe den? Jo, det kan vi da godt sige. Så købte vi den. Men det gik altså ikke. Altså, markedskabet, det duer ikke. Man skal aldrig gå i company med nogen eller nogen ting. I hvert fald ikke restauration. Det er helt afgørende. Så da der gået 2 år, så købte han mig ud. Jeg fik det her indskuldt, og så færdig med det. Men så sker det uheldigt. Nu må sige efter, ja, så er det løs, har jeg været med, så da jeg var 56, så fik jeg en stomi. Altså, jeg har mødt mange kendte mennesker oppe på Hotel Fønix. Der har alle de skuespillere, der er ældre end mig, og jeg er 81, som vi der spillede med sig dengang, ikke? Hvad er det, hvad for nogle navne? Kan du sige nogle par navne? Som... Jeg kan give dig en meget sjov oplevelse i hvert tilfælde. Ja, det var Poul Rønne og hans kone, Anne. Meget flinke mennesker, og til hver for Poul Rikard, og han skal, alle dem, han har optrådt sammen med. De har været der alle sammen deroppe på et eller andet tidspunkt. Men det her var, hvad hedder det her, brødrene, der laver mad nu hver aften. Prise. Prise. Og, men faren, John Prise, Han var gift med Vicky de Brun. Det var en lørdag eftermiddag, så ringer portieren. Ja, de skal have 2 stykker med sild, 2 engelsk bøf og 4 bajer og en halv flaske brændvin op på hver sted af det. De var gået i seng. Så sagde hun nedringe hertil. Hun var ikke mere end 18-20 år længere. Altså. Hun var meget ung, da hun lærte ham. Hun fuldstændig ned. Det var den pind. Jeg havde sgu lige været til at pakke. Ja. Det var det ikke. Ikke det. Det var så ham godt til, og tak skal jeg have. Poul Rikard, han var en dejlig mand, synes jeg. Og Poul Rømer. Og ja, der var mange gode. Ja, vi havde en sjov op til en mere af de der skuespiller. Den var hver gang med dem. Det var, hvad hedder han? Christian Arhoff. Selvfølgelig. Mens jeg havde på Fønix. Så kørte han en vogn ind med en kaffekan på. Jeg stod der, vi havde sådan en afdeling for rejsende. Og gården lå bagved det. Så siger kollegaen, kan ikke se, hvem det er? Nej, det kan jeg sgu ikke, før han stod ud. Det var Christian Herhoff. Han var færdig med skuespiller. Fordi der havde været noget med hans svigerforældre. Med værnemager. De havde vist nogle slagterfar, men han solgte. De havde alle mødt kaldt værnemager dengang, bare fordi de havde sådan noget kød eller noget. Så, der eller så fik han en kold skulder i en overrække. Så solgte han kaffe. Og han havde sådan en kæmpe kaffe op på taget af bilen. Jeg glemmer aldrig.